Hejsa. Hej. Hejsa. Hej. Kan jeg få en dansk vand? Ja, du kan. Super, super. Nej, en fed hjelm. Ja, ikke? Ej, jeg bliver nødt til lige at spørge. Ja, du spørger bare. Springer du faldskærm? Det er godt gættet, ja. Er det rigtigt? Super godt gættet. Jeg er faktisk faldskærmsinstruktør. Okay. Ja, jeg har rigtig meget. Jeg har rigtig meget set til for tiden. Det har jeg altså. Ja, alle de vil springe. Jeg tror, det er på grund af vejret, skal jeg sige dig. Mm. Vil du være alene i eftermiddag, ikke? Vil du, hvad jeg har? Nej. 7 tandemspring. Har du 7? Ja, ja. Jamen, jeg mener, det er meget. Jo, men ikke for mig, altså. Undskyld. Toilettet. Hvor er det hen? Nå, det er derovre. Tak. Hej, søs. Ja, jeg skal på café med mor og far. Ja, jeg står lige og venter på dem nede ved den der hyggelige en på Østergade. Er det et sted for hvad? For gigoloer? Ja, jeg ved sgu da godt, hvad en gigolo er for en, men der er ikke her. Nej, jeg ved da ikke engang ane, hvordan sådan en så ud. En dansk vand med 2 citronskiver og solbriller i panden, seriøst. Undskyld, kan jeg få 2 citronskiver i den her? Tak skal du have. Hej. Hej. Hej så. Hold da kæft, søs. Jeg tror, du har ret. Der står sådan en klam fyr oppe i baren. Han har lige sendt mig sådan en blik. Ja, nej, om jeg fatter, nogen gider betale penge for den slags. Ja, nej, nu kommer mor. Hej. Hej, hej skat. Hej. Hej. Far, han skulle lige nogle ærner, så kommer han. Hvad griner du af? Jeg fortæller dig lige om lidt. Jeg skal lige på toilettet. Okay. Nå, så bestiller jeg. Ja. Kaffe? Ja, tak. En latte macchiato. Hvis de ikke har det, så bare en americano. Jeg skal have en kaffe, og så skal jeg have en lakkenak. En latte macchiato. Ja, netop. Ja. Ja, sådan en. Ja, tak. Nå, du er måske italiener. Nej, nej, det er jeg ikke. Jeg er på motorcykel. Nej. Det er, fordi jeg springer faldskærm. Gud, gør du det? Det gør jeg. Jeg har altid drømt om at få lov at prøve. Siger du det? Ja. Ved du, jeg er faktisk faldskærmsinstruktør. Nej, det er da løgn. Det er det. Jeg har mit eget firma. Vi springer ud ved Holbæk Fælled. Du får lige mit kort, ikke? Tak. Sådan. Ej, den syvende himmel, hva'? Ja. Jeg vil ikke gerne derop. Ja, ja. Jamen, du skal vide, som begynder, så starter man med tandem. Nå, skal man cykle derud? Altså, nej. Tandem spring. Altså, der hvor jeg er bagerst og styrer, nå, Gud, og du ja. Får, du skal bare nyde turen. Ja, okay. Ja, tak for det. Ah, den skal jeg nok lige bære ned. Nej, hvor er du da galant. Åh, det er da det mindste, ikke? Jeg hedder Cliff. Nå. Ja, jeg hedder Karina. Hej, Karina. Hej. Så er der kaffe, Karina. Skal du have. Det er meget sjovt, for jeg har faktisk lige fået et afbud her i dag kl. 2, så jeg kan give dig, jo, jeg giver dig et godt tilbud, hvis det var noget. Nej, altså. Du skal passe på, for jeg kan godt blive fristet. Kan du det? Ja. Ej, for helvede, mor. Ved du godt, hvad han er for en? Ja, ham der, det er Cliff. Han har sit eget firma. Den syvende himmel. Den syvende himmel? Ja. Han er godt nok ikke ked af det, hva'? Nej, jeg kunne faktisk godt tænke mig en tur. Ej, mor. Jo, sådan springe rammerne, ikke? Kaster mig ud i det. Nej, altså, hvad med far? Far? Ja. Jamen, han er da ligeglad, har sit fluefiskeri, ikke? Jo, men det her, det er da ligesom noget andet. Altså, jeg aner da ikke engang, hvordan sådan noget det foregår. Det foregår på Holbæk Fælled. Er det udendørs? Ja. Jamen, altså, hvad er der galt med dig? Altså, under du ikke din gamle mor lidt vind i håret og en ordentlig rusketur, hva'? Ved du hvad, mor? Det er simpelthen for mærkeligt, jeg det her. Glad. Jeg er lige glad, hvad du siger. Jeg går hen og spørger ham, hvad det koster. Undskyld, Cliff. Ja, ja. Sådan en tur i den syvende himmel. Ja, ja. Hvad koster den? Den er oppe i 3.500. Nå, okay. Fordi det er dig, Karina, så er det 2.500. Stop! Nej, nej. Hej. Stop. Hej. Nej, stop. Ja, jeg hedder Cliff. Ja, hej. Det er meget muligt, og du er sikkert utrolig dygtig til det, du laver. Det er faktisk. Det er ja. Jeg har aldrig fået nogen klager. Nej, men ved du hvad, det her det er min mor på 69, altså. Lulu? Nej, hold op. Hun har guldbryllup næste år. Hun skal ikke ligge og rode rundt på en eller anden tilfældig græsmark sammen med dig. Lulu! Hold nu op, undskyld. Det er bare fordi min datter, hun er så forsigtig. Hold hør her, mor. Du tager ikke derud alene. Lulu, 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 hør her. Du er velkommen til at tage med og kigge på.
Hvad er? Af hver er jeg? Jeg kan jo ikke tage begge to på én gang, jo. Nej. Nej, det skal du eddermame heller ikke prøve på. Jamen, hør nu her. Jeg har en rigtig god kollega, Morten. Han er en super fin fyr. Virkelig. Hej, Løjsa! Hej, Morten! Hoj! Der er kunder i butikken, Morten. Nej, der er bestemt ikke kunder i butikken. Ved du hvad? Altså, han er den mest erfarne, vi overhovedet har i branchen. Alene i dag, hvad har du taget? 3 ture? Åh, ja, man kan jo lige så godt tage nogle stykker, når man nu har fået varmet propellen op. Ja. Jamen, vi må altså meget undskylde, det er min datter. Hun er altså bare så lidt forsigtig, ikke? Kan I ikke bare sige til hende, at det ikke er så farligt? Jamen, vi kan da lige vise, hvad det er, der skal foregå. Okay. Her? Altså, bare lige en markering. Så, rolig. Du er i trygge hænder. Kom her. Okay. Så, prøv en gang at lukke øjnene, Pia. Ja, okay. Så lidt op med armene. Sådan. Og så bøj dig en lille smule forover. Så er vi ved at være der, ja. Okay. Godt, okay. Forestil dig nu, at vi bare kaster os ud i det. Okay. De første 30 sekunder, det er simpelthen det vildeste. Der er virkelig tryk på, ikke? Og der ved jeg godt, der kigger du lige ned og tænker, er udstyret i orden? Nej! Ja, okay, den strejfede mig lige. Prøv at høre her. Det virker hver gang. Okay. Undskyld, jeg spørger måske lidt dumt, men er det dig eller mig, der skal folde den ud? Altså, første gang, der er det mig. Ja. Men anden gang, der er du velkommen til at hive i den. Ja. Godt, piger. På det her tidspunkt, der er vi sikkert helt op at køre, ikke? Og så brøler mig og Morten ind i øret på jer. 3, 2, 1! Og hvad så? Så mærker I et voldsomt ryk. Det er selve udløsningen. Hvad foregår der her? Far, jeg prøvede virkelig at stoppe dem. Det er jo Cliff og Morten. Hej med jer, drenge. Svending! Hej, Svending! Undskyld, kender du de to? Ja da, for den kan jeg give til hundetræning med Rollo i Holbæk. De lå altid og rode rundt ude på fælden. Cliff har sagt, at han vil godt give mig en tur i eftermiddag. Du er heller ikke til at styre, hva'? Ja, hvis du tager Cliff, så tager jeg sgu Morten, du. Sådan, my man. Nej, jeg ringer til søs og fortæller det hele. Ja, det der er en god idé, så kan hun tage med. Det bliver en rigtig familietur. Yeah.